Okay, jeg starter. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Det går ikke godt, men det er også fordi for et par uger siden, der gik jeg i overgang, så det er derfor. Jeg går også overgang lige om lidt, jeg kan heller ikke. Jeg blev bare den sidste. Jamen, det var 3 fede år, vi havde i koret, og der var en masse skorerejser og en masse fede oplevelser. I 5. klasse sang vi hele året i Domkirken. Dengang havde vi hvid skjorte og sorte bukser på. Ja, det var først i 6. klasse, vi fik med trostøj. Det var hver anden søndag, hvor vi sang til højmesse. I foråret 2001, efter en lang turné med blandt andet Mozart i Sydamerika, og efter en dejlig sommerferie, hvor Johan var i Ungarn og Kasper på Grønland, startede vi igen vores koncertturné. Vi var i Toulouse i Frankrig, i Birmingham og i London i England, med Carl Nielsen og de danske sange. Nu var vi på vej med samme program i Danmark. I efteråret fortsatte vi vores koncertturné i de storkøbenhavnske kirker og på Als og i Jylland. Ja, så kører vi på noget af det højeste i Danmark. Og vi kører herovre omkring Ejer Bagnehøj og Jylling Skovhøj. Helt klart have kommet. Jeg gør record. Du må tage Mythos og Spads. Som hvis du skal bare tage et flot mand, ikke også? Og hvis du har 10 ligegyldigt også, så kan du tage 10 kort for vælgerne. Prøv at sige et eller andet. Mandskoret har sunget med i koret i flere år og har stor erfaring. De fleste af dem startede i sin tid som barn på vores skole og sang med i drengekoret ligesom os, og så senere i mandskoret. Nogle af over 50 år har været med i koret næsten hele deres liv. For eksempel Ebbe, vores dirigent, og Frank Pind, som er Johans og min matematik- og klasselærer. Man kører mange kilometer på en turné, så nogle gange prøver man at slå tiden ihjel med en dårlig amerikansk B-film. Det var virkelig en dårlig film.
En turné herhjemme er meget stram. Hver dag har vi en koncert i en ny by. Det var sjovt at bo hos værtsfamilierne på turen, da vi normalt kun bor hos familier på vores udenlandsture, hvor man er svært ved at snakke sammen. Det var første gang, jeg sang med koret i Jylland, og jeg tænkte på, hvor få koncerter vi egentlig havde i provinsen. Må jeg se det? Ja. Hvor er de fra? Egypten. Egyptiske fodboldere? Yep. Wow. Dem, der slår ud her i semifinalen. Vi er på vej til Eritrea, hvor hele min mors og fars familie bor. Jeg har sat den her ordentligt i. Og nu ser jeg dem om lidt. Det kan det min farmor, som ventede mig med et kæmpe knus. Og så voldte min farfar. Det var sjovt at være lige så høj som ham. Min mormor Mehret er lige kommet. Hun var også enormt glad. De har kun set mig én gang i hele mit liv. Dengang var jeg 3 år gammel, og jeg var så lille, at jeg ikke kan huske noget som helst. Så er det fantastisk at sidde sammen med dem igen. Min lillebror er også med, og min far føler sig rigtig hjemme igen. Alle spiser med. Mine bedsteforældre, mine tanter og mine onkler. Det er altid dejligt at sidde og spise sammen. En nabodreng sidder og spiller på vores nationale instrument, kerat. Og jeg prøver at sige til ham, at han skal spille noget, som alle andre kan synge med til. Min farfar hjælper lidt med ideen på, hvad det skulle være. Hurtigt var der mange børn, der kom for at synge med. Men jeg kendte heller ikke den sang, så jeg kunne ikke synge med. Vi besøgte markedspladsen. Bønnen fra minaretten lød som en slags musik i gadelarmen. Der er både muslimer og kristne i Eritrea. Så nogle gange ringer kirkeklokkerne, samtidig med at man hører bønnen fra minaretten. Men min farfar siger, at de er virkelig gode venner med hinanden, og der er aldrig noget fjendskab. Så var vi på vej ind i den skole, hvor min far gik som barn. Dengang var skolen italiensk. Min far fortæller, at da han gik på skolen her, var bygningerne meget dårlige. Tagene var utætte, og de har slet ikke tagrende eller nødløbsrør. I skolegården var der slet ikke noget asfalt som nu, så når det regnede, var det et rent mudderbad helt op til knæene.
Så han siger, at det er meget dejligt for ham at se, at alt er blevet meget bedre. 0.67 gram per cc or cubic centimeter. What will be their density? And height, isn't it? Så deltog jeg på en fysiktime. Yes, for two. Det foregår på engelsk ligesom alle de andre fag. Der er mange i klassen, og de sidder alle sammen stille. Og alle har samme uniform på. And this side is what? Height. كم زي فيزيك lesson På det linje har jeg fortalt lidt om vores fysiktimer i Danmark. At udover teori, arbejder vi også i et fysiklaboratorium. Så viste min far mig den ortodoks kristne kirke. Da Italien ejede Eritrea, som var koloni for dem i 60 år, blev der bygget mange kristne kirker i landet. På vej hjem købte min far mig noget, som han kaldte moes, som jeg synes var virkelig sjov. Det er en slags naturbørste, som skæres ud af en pil, og som bruges som tandbørste. Min tante har en lille tøjbutik i byen, hvor min bror Samuel leger en meget bestemt sælger med humoristisk undertone. Efter nogle dage i Asmara, som ligger i 3000 meters højde, tog vi bussen ned til havnebyen Massawa ved det Røde Hav. Her leger jeg mudderkrig med Samuel og min far. Det var rent soppebad, men her var også meget varmere, og vandet var i hvert fald 26-27 grader. Hvis man ville, kunne man også ligge i vandet hele dagen. Ja, det ser en sød pige, synes jeg. Ja, pige. Hvad hedder hun? Patricia. Patricia. Jeg hedder Patricia. Og også hedder jeg Randa. Jeg bliver nødt til at passe på mit hår, ikke? Vi ved godt moden. Vi kom også til Massawa for at se festen om aftenen. Eritrea fejrede deres vellykket angreb på de etiopiske soldater for 12 år siden. Det var starten på befrielsen på mere end 200 års besættelse. Først sad tyrkerne, så Italien, og så England, og til sidst Etiopien i 30 år. Og så fejrede de det med dans og musik hele natten. Dagen efter mødte vi min farfars bror Kidane, som var i befrielsens hær i 5 år. Han fortalte, at de rykkede ind derovre fra, mens fjenden holdt til på den anden side. Og det værste afgørende slag i denne krig var lige her, hvor rigtig mange døde. Fjenden angreb med tanks og tunge artillerier. Så først var de nødt til at rykke tilbage med store mennesketab. Men så røg de frem igen, og så tilbage, og så frem til den endelige sejr over fjenden. Så i dag er alle bjerge og dale eritreanernes. På vej tilbage til Asmara stoppede vi for at snakke med en ung fyr, som havde gået langs vejen med sine 3 kameler. Han er en shigadai, en rejsende handelsmand. Jeg spurgte ham, om han var på vej tilbage til Massawa for at handle. Det var han. Så spurgte jeg ham, om hvor mange kamelunger en kamel kan føde. Det var 10-15 unger, fik jeg at vide. Så spurgte jeg ham, hvor mange unger den kamel havde født. Det blev det samme, sagde han. Det var en utrolig oplevelse, men meget kort. Jeg var her kun i 10 dage, mens min far og min lillebror var der i mere end 3 uger. Det var fordi, jeg ikke måtte få ekstra fridage på grund af mit korarbejde. Min interesse for musik er blevet større. For eksempel i koncerterne
med Bachs Juleoratoriet, der kan jeg ikke lade være med at stå og sådan banke foden i takt med musikken. Hvis jeg bliver rasende eller ked af det, så plejer jeg at gå. Hvis jeg er hjemme, så plejer jeg at gå ind til klaveret her og spille, så plejer jeg at blive i godt humør. Så det er en af de ting, jeg tror på. Det er, at for eksempel når jeg ser tv eller film, nogle gyserfilm for eksempel, eller actionfilm, eller kærlighedsfilm for eksempel, så plejer de bare at være sådan nogle kedelige film, hvis der ikke var lyd i. Så jeg tror, at en af de vigtigste ting her i verden, det er lyd. At man kan høre. Fordi at ellers ville der ikke være sådan meget ud af det. Det er en af de ting, der gør, at jeg godt kan lide musik. Fordi når jeg hører musik, så kan jeg høre, om det er soulmusik, eller om det er sådan noget strålende musik, glad musik, eller uhyggelig musik. Lige nu prøver jeg jo at faktisk skifte klasse til min parallelklasse. Den klasse, hvor Simon går i. Fordi jeg har aldrig sådan rigtig passet ind i min egen klasse. Hvordan det? Jamen det ved jeg ikke. Det er bare en lidt anden måde, det hænger sammen på i den klasse. Inde i V er det sådan ikke så meget med popularitet og sådan noget. Det er det meget inde i min klasse. Nej, du er ikke så populær i klassen, eller? Nej, det er jeg ikke. Men også sådan noget med, i min klasse er det meget, bare for noget tøj du går i og sådan noget. Ja. Er det kun dig, der har problemer, eller hvordan? Jeg tror da også, der er andre, der har problemer. Kasper havde problemer. Mm-hmm. Men det er jo ikke sikkert, at jeg får lov til at skifte. Men jeg kan godt lide skolen her. Og arbejde der. Mm-hmm. Det går også meget godt. Hvad for en fag, du kan bedst lide? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror ikke, jeg har noget rigtig yndlingsfag. Men hvad føler du dig alligevel bedst til, eller hvad skal man sige? Nærmest på dig, eller? Jeg tror, det der jeg føler er nemmest for mig, det er vel matematik. Okay. Men der er også Frank, som er din klasselærer, som synger mig også i koret, ikke? Jo. Hvordan er det? Er det ikke mærkeligt for dig, at der er to af dine lærer? Altså både din klasselærer og så Ebbe også sammen med dem i Sao Paulo i en af verdens største koncertsale. Jo, men Ebbe, det var ikke sådan mystisk, fordi han øver bare mere, fordi at han er sanglærer, men han er jo dirigent også, når han øver mere. Det var ikke så underligt, men med matematiklæreren, vi var jo lidt forberedt på det, fordi han var jo også inde og synge i kirken og til koncerterne i Danmark. Så vi havde prøvet det før, men det var da meget sjovt. Mm-hmm. Men vi er jo heller ikke super meget sammen med dem, altså mændene. Sådan. Nå, på turen. Ja. Det der med at bo hos vidt forskellige familier, hvordan var det? Altså, der er en del af oplevelserne, ikke rejserne? Jo, det tror jeg er de næststørste oplevelser. Og ligesom komme ind og være i en families hverdag. Altså, gå ind, og så det er jo ligesom at bryde ind i, altså du går ind i en familie, og bor der nogle dage, og ligesom ser, hvordan andre familier fungerer. Det er meget sjovt. Mm-hmm. Men det er jo også, man bliver jo virkelig knyttet tættere sammen med ens venner, når man bor sammen. Ja. Nå. Puh, det går langsomt det der.
Det går sammen. Er, at for nogle år siden synes jeg, at vi trængte til at få fornyet vores repertoire i Domkirken med et helt moderne værk. Og Palle har faktisk tilegnet det her værk, Københavns Drengekor. Det står underkøbet på forsiden, det gør det nemlig. Og det har jo siden faktisk været med hele verden rundt. Vi har sunget i Sydney-operaen, vi har sunget i Kina, i New York, i Schweiz, i Frankrig, alle vegne. Ja, dronningen har hørt på det, og var underkøbet meget glad for det. Så det bliver spændende også at lave det nu her i den kommende tid. Og det har altså den særlige historie, den synes jeg også lige skulle kende. Nu skal vi tilbage til den gamle keltiske tekst, A Moon of Light. Prøv at synge. A moon of light. Tredje række. A moon of light. Anden række. A moon of light in the moon of... Og stop der, hvor I er nu. Der. Og så gør jeg sådan, og så ligger akkorden der, og så slutter den der, og så dør den lige så stille ud. Ud af mørket træder en dreng, og synger en lille bretonsk fiskerbøn med harpe på. Så kigger I herned. Det værste, det mest fantastiske, det mest enestående dyr i verden. Hvad er det for et dyr? Det er ikke isbjørnen, nej. Det handler Simon om en tiger. Nemlig, den finder I i plader. Prøv en gang at gøre sådan her, at vi siger, sopranerne de går op i toppen af deres leje. Anden sopranerne finder et eller andet sted i den pænt øverste del af jeres stemme. Alterne går også lidt op, og I går lidt ned. Hvad sker der så? I skal bare sige åh. Kom. Åh. Ja, det sidste var godt. For hvad tror jeg, det skal skildre? Det skal jo skildre. Man skal lokke tigeren. Og der står kvasi-jubelskrig. Et jubelskrig lyder i Palles version nogenlunde sådan her. Eller det er den modulation, der skal køre på. Og så. Det er faktisk meget godt. Det er faktisk meget godt. Så skal I prøve at sige, allerøverst fra, starter I så højt I kan og siger, tiger. Og så bliver den væk dernede. Prøv, og så. Nu starter I nede i bunden af jeres stemme, så bevæger I jer gennem. Ja, op. Starter helt op i toppen og siger tiger og slutter helt ned og dør ud. Vi siger øje, kom. Sidste i og med. Og så ja. Nej, og så siger I tiger. Det gør vi en gang til. I skal slutte. Når I ser mig blive meget vild på ja. Så er I der, og så siger I tiger, og så slutter den. Nedefra, en gang til, og så. Skal vi? Sidste. Ja. Og. Så der kun bliver luften. Det her er den nye musik, som vi skal synge i USA i foråret. Det bliver virkelig anderledes med de mærkelige lyde og hvisken og ro.